Jeg vil lave en lille film til jer, i forhold til, hvordan I skal spille akkorderne til Kalder mig hjem. Det første vers, som I kan se her, der står vers, det er meget enkelt. Det foregår kun på de hvide tangenter, og jeg gennemgår lige akkorderne F, C, A-mol og G og D-mol, for dem af jer, som lige skal have tjekket op på det. Vi starter med en F-dur. Jeg sætter min tommelfinger her på F, som ligger lige ved de 3 sorte tangenter. Den skal der spilles på 2 gange. Så tager jeg C-dur, den ligger her, lige ved de 2 sorte. Så tager jeg en A-mol, som ligger lige her, sådan lidt til højre for den midterste sorte tangent, lige ved de 3 sorte her. Og lige ved siden af, der ligger G-dur, det vil sige at tonen G ligger her, og jeg bygger min akkord op, sådan der. Den akkordrundgang på de 4 akkorder, den kommer sådan en del gange i sangen, så nu prøver jeg lige at høre, hvordan det er her. F, C, og A-mol, og G. Det kommer 3 gange i første vers. Bagefter så kommer der altså så en D-mol. Skal I lige se her. Den ligger der. Den viser jeg lige. Vi har altså tonen A, B, C, og derefter kommer tonen D, og der bygger jeg en D-mol op sådan her. Den ligner alle de andre akkorder. Den starter bare på en anden grundtone. Der har vi den der. Så det var altså akkorderne til første vers. Nu går vi videre og kigger på det, der i sangen bliver kaldt for et pre-chorus. Det er det, der siger, jeg husker, du holdt øje med mig. Det starter der, og som I kan se, så er der sådan en skråstreg der. Og der står et C på den ene side og et G på den anden side. Og det er faktisk sådan, at det, der står først her, det er selve akkorden. Og det, der står bagefter, det er basstonen. Og det kommer til at lyde ufattelig godt, når bassisten spiller et G. Og os, der spiller klaver, vi spiller akkorden C. Så det er simpelthen så enkelt, at man bare spiller et C der, og bassisten, hvem det så end bliver, spiller et G. De næste akkorder kan vi godt. Bum, bum, bum. Hov, se, der er noget her, vi ikke lige har talt om så meget. Det er meget nemt. Det er en G sus 4. Det lyder sværere end det er. Nu skal I bare se her. Det er så enkelt. Vi tager en helt almindelig G-dur som udgangspunkt for at lige vise jer, hvordan I skal tage akkorden. Den midterste tone her, den svinger jeg lige en halv tone op. Så ser akkorden sådan der ud. Det er altså G sus 4, og hvis I lægger mærke til det, så er der altså 1, 2, 3, 4 trin fra og med grundtonen. 1, 2, 3, 4. Det er altså sus 4'eren, der ligger der. Så G sus 4 finder man ved først at finde sin G-dur og lige tænke den igennem, og så rykker man bare lige den midterste tone en halv tone op. Det er faktisk en rigtig lækker akkord. Man bruger den rigtig meget i pop. Så det er en G sus 4. Så går vi videre her og kigger på det der. Det er det samme som det heroppe. Samme princip, at os pianister, vi spiller en helt almindelig D-dur, og bassisten spiller et fis. Så det vil sige, D-duren, der tager vi igen som udgangspunkt tonen D, som ligger her. Og så bygger jeg altså en dur-akkord op. Det vil sige, det er ikke mol, som jeg havde før op i verset. Nej, det er nemlig D-dur. Meget stor forskel. Det er den her sådan lidt trekantsagtige form, den har. Op på den sorte der. Så skal I lige være ops på, at I får den rigtige afstand her, så det ikke bliver sådan der, eller sådan der, men den her form. Bagefter så har vi så i det her pre-chorus, der har vi en F-mol. Før heroppe, der havde vi F-dur. Det har vi haft mange gange her. Nu skal vi altså til at have F-mol, og det er også rigtig nemt. Nu skal I bare se her. Som udgangspunkt, det er altså en god idé lige at tage udgangspunkt i noget, man kender. Vi kendte F-duren her. Nu skal I se, for at komme til mol, så tager vi igen den midterste tone og gør noget med den. Og vi tager den en halv tone nedad. Så lyder den sådan der. Og jeg siger nedad, fordi at jeg går en halv tone nedad, selvom jeg egentlig går op på den sorte tangent. Det er stadigvæk
nedad af klaveret her. Hernede ligger de meget dybe toner. Og oppe i den anden ende ligger selvfølgelig de meget lyse toner. Så jeg skal altså have F-mollen på den måde, at jeg tager den midterste tone en halv tone ned. Og det er ned mod de dybere toner. Jeg kan altså også spille F-mollen andre steder på klaveret. Det har vi også talt om. Så det var F-mollen. Går lige videre her. Så går vi nemlig til selve omkvædet. Aha, fortæl dem alle sammen, jeg kommer hjem. Det er det, vi kalder omkvædet her. Der er en C-dur, G-dur, A-mol, F-dur, det kender vi sagtens, og så videre, så videre, så videre. Så går vi videre, og her, der sker noget. Det er en gis-dim akkord. Det er meget enkelt, når man først lige lærer reglerne for, hvordan man tager den. Men det, I kan lægge mærke til, det er, at der er den der, altså den her cirkel, eller en bolle, eller hvad man skal sige. Her nedenunder har jeg skrevet i parentes gis-dim, altså det er det samme. Man siger gis-dim. Nu skal I bare se, hvordan man tager den. Som udgangspunkt, så skal vi lige vide, hvad gis er som tone. Det er den der. Når der er kryds for noget, det lille kryds I så før, så skal man gå en halv tone op. Det vil sige, før i mollen, i F-mollen, der skulle vi gå en halv tone ned. Nu skal vi gå en halv tone op mod de lysere toner, og så siger vi, gis ligger der. Det er den tone, vi skal noget med. Nu skal I bare se et trick, jeg har her. Jeg har en almindelig G-dur her. Hvis jeg så lige hæver den her tone, grundtonen, et halvt trin, så får jeg den her. Og det er gis-dim. Det er meget enkelt, og det er sådan en rigtig nemt trick i popsangen, at man lige siger herfra og dertil, og så for eksempel til A-mol. Det er også det, Burhan G har i sin sang. Så en rigtig god øvelse, det er fra G. Det er også sådan, det er i sangen. Nu skal I bare se. Jeg skal lige vise jer det her. Der har vi G, gis-dim og A-mol. De 3 akkorder lige efter hinanden. Det er rigtig gode at øve. Skal I bare se. G, gis-dim og A-mol. Det vil jeg rigtig gerne have, at I øver på. Fordi så får I det rigtig ind i fingrene. Og så er det faktisk pludselig nemt at spille noget, som ser enormt svært ud. Det var lige det. I den næste film, der gennemgår jeg, hvordan I skal øve jer på det hele.